Jeg tænker på dansk, jeg drømmer på dansk, jeg snakker på dansk. Og jeg vil altid have tilhørsforhold til det her land. Det betyder noget specielt for mig. Kulturmæssigt tror jeg bare, jeg er sådan en sydslesviger. Jeg tror, der er hverken dansk eller tysk, fordi det er sådan en underlig, helt ensartet kultur dernede. Du snakker godt nok godt dansk, det må man da sige. Jo, jeg har også gået i dansk skole. Okay. Og så nogle gange så opfinder jeg også bare lidt mine egne ord, hvis jeg ikke ved, hvad det hedder. Og min veninde var sådan, det lægger jeg overhovedet ikke mærke til længere. Det er jo bare Ria. Det er sådan, hun snakker. Jeg endte med sådan at svare, jo, sådan lidt. Og det virkede jo bare totalt mærkeligt på alle de andre. Man kan jo ikke være sådan tysk sådan lidt, altså for dem i hvert fald. Så jeg vil altså våge at påstå, at jeg både er tysker og dansker. Kulturmøde i Aalborg. Jeg synes, det er rigtig, rigtig godt, fordi der er rigtig meget diskussion. Det er en lille gruppe, der er rigtig hyggelig. Og jeg tror, jeg fik sat gang i nogle tanker. Så jeg ser mig selv som en meget åben syn for alle, uanset hvor de kommer fra, og det synes jeg også, jeg havde forvejen. Altså de her 14 dage, jeg har haft det her valgfag, det har hjulpet meget. Så det er selvfølgelig en del af det også. Ja. Men man tænker mere over, altså for mig i hvert fald, jeg hører de ting, I siger, sådan, når jeg kommer hjem, så tykker jeg lidt på det, og tænker, okay, det her, det kan jeg tage med mig herfra. Man kan, altså, du har jo mulighed for at undre dig. Jeg synes, det har været et godt møde, fordi altså, gruppen var god, de var gode til at diskutere og snakke med os. Så jeg synes, det er et godt eksempel på, at det kan være en fordel. De var egentlig også meget åbne, men stadigvæk stillede de mange spørgsmål. Og det synes jeg, det var godt for at få sådan en diskussion og noget i gang. Det er jo sjovt, fordi vi som danskere, så når vi ser sådan en gruppering af nogen, der kommer et eller andet sted, så siger ej, prøv nu lige at komme lidt med i det danske samfund. Ja. Også, altså, prøv nu lige. Men vi er jo lige sådan selv. Altså, ja. Hvis nu vi var 20 nordjyder, der flyttede til Sønderjylland, så er vi jo også sammen, fordi vi har noget fælles der, ikke også? Altså, så jeg mener, man er lidt med følelse. Ja. Og det er også det, der er vigtigst.